Jeg er lige kommet ud af badeanstalten Helgoland, som er mit favorite place of all. Det er mit helle, og her jeg tager ned, når jeg trænger til noget selvforkælelse, men også når jeg har brug for noget afslapning og noget afstressning. Fordi det kolde vand og saunaen, varmen, gør for mig noget helt magisk. Og det er ikke bare mig, det tror jeg, det gør for mange. Nemlig det at lande i kroppen, komme til stede i kroppen, få en afslappethed, som kan være svær at finde, i hvert fald bare ved at gå og tulle rundt derhjemme. Det med at lande i kroppen og bruge kroppen som anker, som et udgangspunkt for at mærke, hvordan har vi det, hvad sker der indeni, det er noget, jeg faktisk også er optaget af i mit professionelle virke som terapeut og parterapeut. Det er en vigtig ting at kunne og vide, at man har et sted, en aktivitet, noget, hvor man kan finde ind til den ro, så det kan lykkes at komme i kontakt med det indre liv. Kan vide, hvad du har for en aktivitet eller for et sted. Jeg er optaget af det, og også som et emne på et kursus, jeg laver nu i starten af 2025. Boost dit kærlighedsliv, wellness til parforholdet, som er et kursus til par, der ønsker at udvikle og booste deres kærlighedsliv. Her vil det være et af emnerne. Hvis du er nysgerrig, kan du læse mere om kurset på parterapi.amager.com. Der finder du masse flere informationer om det. God dag her fra mig.